Her er en kort orientering om den mundtlige eksamen på Matematik C, især henvendt til flekskursister. Du kan jo se datoerne for dine mundtlige eksamener inde i studieaktivitet og schema. Det bliver offentliggjort øh, 16. maj. men hvis der er angivet flere datoer for din matematikeksamen, og det kan jo godt være, hvis holdet er stort, at der er to eller tre dage, og vælge imellem, så skal du henvende dig til din lærer for at finde ud af, hvilken dag du skal til eksamen. Hvis du har særlige ønsker om en bestemt dag, så kan du jo skrive det til din lærer, så kan vedkommende måske tage hensyn til det. Når du kommer til mundtlig eksamen, er det vigtigt, at du tager billedet i det med. Det er jo fordi, vi kender jo ikke jer flekskursister så godt, så derfor er vi nødt til at se noget billed i det. Og det kan være studiekort eller pas eller kørekort eller noget i den stil. Den mundtlige eksamen på Matematik C er en todelt prøve. Første del er en gruppedelprøve, hvor I sidder i halvanden time og arbejder med nogle problemstillinger. Og det, der er i fokus her, det er matematikkens anvendelser. Og vi fokuserer på, hvor gode er I til at arbejde med de her problemstillinger. Hvor godt kan I udnytte jeres kasseværktøj, altså så osv. osv. Anden del er en individuel prøve, og den foregår umiddelbart efter første del. Og så kommer I op en af gangen, og her er fokus på simple matematiske resonemanger og små beviser. Så der skal I altså vise, at I kan argumentere matematisk. Lad os lige se på den første delprøve først, og det er den der gruppeeksamen. Øh, når I kommer om, øh, om morgenen, det starter typisk kl. 8. Det kan godt være et andet tidspunkt, men ofte er det, vil det være kl. 8, vi starter, så bliver I delt ind i grupper der. Muligvis på nogle hold har læreren allerede lavet grupper, men det kan også være, at de bliver dannet på dagen. Og en gruppe består af som hovedregel to personer. I særlige tilfælde kan, der, kan man godt være tre i en gruppe, og i helt særlige tilfælde kan man faktisk også godt være alene. Det er mest, hvis man selv ønsker det. Så arbejder man sammen i 90 minutter med den problemstilling, som man trækker. Hver gruppe trækker nemlig sin egen problemstilling, så grupperne arbejder med forskellige problemstillinger. Og det er så vigtigt, at I arbejder på hver jeres computer. Så selv om man er sammen to og to, så skal man altså hver person arbejde på sin egen computer. Og det er også vigtigt, at man arbejder sammen og ikke bare uddelegerer opgaverne. Det er ikke tanken. Altså vi skal også se på, jamen, hvordan kan I egentlig arbejde sammen. Så I arbejder på opgaverne sammen, snakker sammen om det. Men skriver løsningerne på jeres egen computer og stikord til, hvad I vil sige til os, når vi kommer rundt. De problemstillinger, som I kan, kan trække til eksamen, de vil bestå af tre dele. Vi kalder dem bølger. Og hver af de her tre bølger, de er opbygget på den måde, at opgaverne eller spørgsmålene i, i delen, de bliver svære og sværere. Så de starter altså med nogle forholdsvis enkle spørgsmål, og så bliver de sværere og sværere, måske bliver de meget svære til sidst. Det er fordi, der skal være spørgsmål af alle sværhedskategorier. Hvis man går i stå i første del, for eksempel hen mod slutningen, hvor man synes, nu bliver det lige lidt for svært her, det kan vi ikke, det kan vi ikke rigtig arbejde videre med, så kan man hoppe videre til næste del og starte forfra med nogle lidt lettere opgaver. Det må man gerne. Det er ikke sådan, at vi forventer, at, at man får besvaret alle delspørgsmål. Det er ikke nødvendigt, men det er klart, at I bliver også vurderet på, hvor meget I når. Lærer og sensor går så på besøg rundt i grupperne og taler med de enkelte gruppemedlemmer. Men da I jo skal have en individuel karakter, er vi altså også nødt til at øh, snakke med jer hver især. Så vi henvender os til en af jer, eller i skal alle sammen have taletid selvfølgelig, men vi pinpointer lidt så. Nu Kim, nu er det din tur, nu skal du fortælle, hvad har du gjort i det her spørgsmål? Hvordan har du tænkt? Hvad har du planlagt? Og så videre. Og så er det den person, der fortæller. Og ved en anden lejlighed er det så den anden person, der får taletid. Så I skal alle sammen kunne sige noget om, om opgaverne. Ja, det er, det er også vigtigt at understrege, at det er en mundtlig eksamen. Det vil sige, at der er ingen grund til at lave sådan meget velformulerede konklusioner og, og forklarende tekster i sin øh, besvarelse. Øhm, vi får ikke besvarelsen, altså det, vi, vi, får sådan set, vi snakker bare mere om det. Så, øh, så I skal bare skrive stikord og, og øh, nok forklaring til, til beregninger og den slags, sådan at I kan forklare, når vi kommer forbi, hvad I har tænkt i de forskellige opgaver. Så det er en mundtlig opgave. En mundtlig prøve, det er ikke en skriftlig prøve. Og så til den anden delprøve, altså den individuelle prøve. Anden delprøve går i gang umiddelbart efter, at første delprøve er færdig. I praksis bliver der ofte indlagt en kort pause, måske 10 eller 15 minutter, men så går vi i gang med det. Vi udarbejder også en rækkefølgeliste, sådan at I får et tidspunkt, hvor I ved, at I skal til øh, til individuelt eksamen på et bestemt tidspunkt, så I behøver ikke stå og vente udenfor døren i flere timer. I kan gå en tur eller ned i kantinen og så bare komme tilbage til det tidspunkt, hvor I, som I får udleveret. De her tider, dem laver vi som oftest først på dagen, så det får du at vide, når første delprøve er forbi. Anden delprøve er som sagt en individuel eksamen, og de spørgsmål som du kan trække til anden delprøve, dem kender du på forhånd. Du har sikkert allerede fået dem udleveret af din lærer, og ellers så kommer de meget snart. Hvis ikke du kan finde eksamensspørgsmålene, så prøv at henvende dig til din lærer. Når du kommer ind til eksamen, så trækker du altså et af de her kendte eksamensspørgsmål. Og derefter har du så Cirka 20 minutters forberedelse, hvor du kommer ind i et andet lokale og lige kan samle dig lidt om, om nu er det det her spørgsmål, jeg har trukket, og hvad var det så, jeg gerne ville sige her? Og lige samle tankerne om lige præcis det emne. Når så du kommer ind til eksamen, så forventer vi, at det er dig, der starter med at præsentere dit svar på eksamensspørgsmålet. Og der skal du huske, at vi. Lægger, vi har fokus på resonemang og bevisførelse i anden delprøve. Det vil sige, at du skal ikke fortælle en hel masse. Du skal argumentere matematisk for et eller andet. Altså i det spørgsmål, du har fået, der ligger der et eller andet, som du skal argumentere for matematisk. Det kunne for eksempel være, at du skal bevise A-formlen i en linær funktion, og så er det sådan det, du skal gøre. Um så forventer vi at du har du laver et oplæg på cirka 7 til 10 minutter i det eksamensspørgsmål som du har trukket. Hvis det viser sig at du er færdig meget før, altså hvis du på forhånd ved, når det her det tager mig altså kun lige 2 eller 3 minutter måske at besvare det her eksamensspørgsmål, så må du finde på noget andet som er relevant inden for det som du blev spurgt om. Så det kan være at du kan nå at komme med nogle flere argumenter, nogle flere små beviser. Men det er dit eget ansvar at øh, komme med en fremlæggelse, som var de der øh, mindst 10 minutter. 7 minutter. 7-10 minutter, regn med det. Når så er du er færdig med din fremlæggelse, som i øvrigt vi regner med foregår ved tavlen. Du kommer ind i et lokale, hvor der er nogle tavler. Det kan være en kridttavle eller en whiteboard, et whiteboard. Så det er rarest for alle parter, hvis du står ved tavlen. Hvis du i midlertid har tavleskræk, så skal, det ikke, øh, så skal det jo ikke ødelægge eksamen for dig, så det snakker vi bare om, og så kan du også godt sidde nede ved bordet sammen med censor og lærer. Det kan også godt være, at du har noget, som du vil argumentere ud fra, øh, det kan være, at du har noget på Inspire, en spejre, øh, en graf, eller noget, du vil argumentere ud fra der, Jamen, så kan du have din computer, øh, have forberedt øh, det på computeren, og så kan du vise det der. Det kan også være, at det er et regneark måske, du vil forklare lidt om, jamen, hvordan er det nu med tilbagebetaling af lån, eller hvad det nu er, du har trukket, så kan der godt være situationer, hvor at det kan være øh, en fordel, at kunne vise og demonstrere og forklare ud fra noget, du har på din computer, eller eventuelt noget, du har med på papir. Og det kan også sagtens lade sig gøre. Så øh, foregår det bare ned ved et bord i stedet for. Eller man kan skifte imellem, stå ved tavlen og vise noget på sin computer. Det kan også sagtens lade sig gøre. Ja, når du er færdig med dit oplæg, så samtaler lærer og, og så samtaler du med din lærer øh, resten af tiden. Du kan regne med at være inde i måske 12-14 minutter, cirka i det leje. Fordi resten af tiden øh, skal bruges på at votere. Vi skal jo votere øh, karakteren øh, og... Der går også lidt tid med ud og ind af forberedelseslokalet og trække spørgsmål af den slags. Så du har reelt set måske 12-14 minutter inde i eksamenslokalet. Men når du er færdig med dit oplæg, så har vi en samtale, en faglig samtale om det overskriften angiver. Så hvis du har trukket et spørgsmål, hvor overskriften er funktioner for eksempel, jamen så kan samtalen da handle om funktioner. Selvom dit spørgsmål måske har gået på linære funktioner, jamen, så kan vi sagtens snakke om andre typer funktioner øh, bagefter. Det kan også godt være, at vi holder os til de linære funktioner. Det, det er sådan lidt, hvad der nu falder for. Når eksamen er færdig, så bliver du bedt om lige at gå uden for døren et øjeblik, mens lærer og sensor aftaler, hvilken karakter du skal have. Det er en samlet bedømmelse af første og anden delprøve, så du får altså en karakter, der dækker både første og anden delprøve. Og hvordan kan du så forberede dig til den mundtlige eksamen? Ja, til den første delprøve, der kender du jo ikke de problemstillinger, som du kan trække. De er hemmelige faktisk, men du kan forberede dig ved at kigge på nogle andre problemstillinger der er for eksempel i modul 9 er der en problemstilling der står faktisk også lidt information i i modul 9 om den her første delprøve gå ind og læs om det. prøv at kigge på nogle af de problemstillinger som du blev præsenteret for i løbet af kurset. Den første ligger i modul 3. Men der er flere hen ad vejen. Anden delprøve, den kan du forberede ved at øh ja for eksempel besvare aflevering 9c som handler om, at du skal præsentere et lille bevis. så kan du lave en mundtlig aflevering der, og derfor træne, jamen, hvordan kan jeg egentlig fremlægge et, hvordan kan jeg lave et oplæg. Det er så godt nok et lidt kortere oplæg, men alligevel. Og den vigtigste form for forberedelse til anden delprøve er nok, at du skal forberede et oplæg til hver af de spørgsmål, som du kan trække, altså hvert af de eksamensspørgsmål, som der er. Så det vil jeg anbefale, at du bruger, bruger øh, øh, energi på, rigtig meget energi på, at øh, forberede. Hvad vil jeg sige, hvis jeg trækker lige det her spørgsmål? Altså alle spørgsmålene. Lav en lille disposition. Lav et lille notat til dem hver især, som du har med, når du går til eksamen. Og så kan du bare hive den disposition frem. Så er du, så, så kan du bare samle tankerne om det. Øhm, når du forbereder oplægget, så skal du tænke på, at Fokus i den anden delprøve er på resonemang og bevis, det vil sige, at vi skal have nogle matematiske argumenter. Du skal simpelthen argumentere matematisk på en eller anden måde. Og hvad kunne det være? Jamen det kunne selvfølgelig være et reelt bevis, dem er der nogen af, men det er ikke alle spørgsmål, hvor der er et bevis med. Så kan du for eksempel lave nogle omskrivninger i nogle af dem, lave nogle algebraiske omskrivninger eller argumentere ud fra en graf, der er et af spørgsmålene formodentlig, der handler om halveringskonstanten. Og så kan du jo tegne en graf og forklare om, jamen, hvad er halveringskonstanten, og hvordan kan man se den her på grafen? Simpelthen argumentere på den måde.